Hej og velkommen til Floorshop. Du har set os i Taastrup, i Odense og nu i Næstved. Men hvem er Floorshop egentlig? Lad os se nærmere. Rådgivning er en meget vigtig del af dit gulvvalg, og derfor er alle vores butikker bemandet. Hvorfor? Jamen det er meget simpelt. Det er jo meget nørdet at vide alt omkring gulve, og der er en masse spørgsmål. Forskellen på trægulve, laminatgulve, vinylgulve. Hvad skal du bruge som underlag, og hvordan er din gulvopbygning? Men det er derfor, vi er nørdede, så du ikke behøver at være det. Hos os finder du Danmarks største gulvsortiment, og vi har sørget for, at kvaliteten, garantierne og certificeringen er på plads, så du trygt kan handle. Står du over for en større renovation, eller har du købt et nyt hus, så kan vi hjælpe dig med badmøbler, fliser, montering og gulv. Jeg er ikke 100 meter mester i at lægge gulv, og det ved jeg ikke om du er, men vi har et team, der kan klare enhver gulvmonteringsopgave overalt i Danmark. Hos os skal du ikke lede længe efter gode priser. Dem finder du overalt. Vi har sørget for prisgaranti og prismatch, så du altid sikrer den bedste pris på markedet. Hos Floorshop handler vi direkte fra fabrikken, så du undgår alle de fordyrende mellemled, så du har den rigtige pris første gang. Hvis du sørger for det gode humør, så sørg for en god kop kaffe og verdensklasse service. Hvornår ses vi?